Jeg vil vise jer en model af en dyrecelle og præsentere, hvad der er nede i sådan en dyrecelle, og hvordan det hænger sammen, og hvordan det fungerer. Herinde kan I se, inde i cellekernen er der en lille ekstra kerne, inde i inderste kerne, som kaldes nucleolus. Det er den, der ligesom styrer det hele, det er hjernen bag. Det er den her. Så er der cellekernen, den rundt om, den her. Derinde er vores arvemateriale, og det består af kromosomer, det er dem her, som så er lavet af DNA, som er viklet omkring sig selv, altså det er DNA viklet omkring sig selv, og det, i den DNA, der er opskriften til hele vores krop. Ja. Så er der ribosom. Det er det, der sidder her omkring. Alle de her små prikker i det her røde her, det er ribosomer. Det er simpelthen dem, der laver proteinerne til vores krop, og er med til at genskabe vores celler. Så vi, når der er en celle, der dør, så kan vi få nye celler. Proteinerne er simpelthen byggestenen til hele vores krop. Så er der mitokondrier. Det er kraftværkerne i vores krop. Det er simpelthen dem, der laver energien til, at cellen den kan fungere. Og det er også en del af vores stofskifte. Så er der cytoplasma. Det er alt det, som alle de ting hernede i, det er det er i. Det er simpelthen celleslimet, kalder man det også. Det er det slim, som cellen er i. Og det er der, for at cellen skal kunne være elastisk. Og for at man kan skulle kunne bevæge sin krop. Og så er der lagerrummene, det er alle de her. Det er lagerrummene. Det er et sted, hvor kroppen eller cellen oplager energi. Og så hvis vi skulle komme i mangel af energi, så kan vi simpelthen tage fra vores nødlager. Og det er hovedsageligt sukkerstof og væske, der er i dem. Og væsken er der ligesom for at stabilisere det. Ja. Og så er der cellevæggen, det er hele vejen rundt her. Den er lavet af fedt. Og den er usammenhængende, så der kan komme, så der ind her kan komme forskellige stoffer, altså der kan stoffer ud af ilt og sukkerstof og forskellige ting, som vi indtager, som så kommer ud i cellerne. Og der er så også nogle stoffer, der kan også komme igennem cellevæggen. Og det er så cellemembranen, den der er herinde. Det er den, der bestemmer, hvad der må komme igennem ind i cellen. Den er selektiv, så den bestemmer selv, hvilke stoffer, der kommer ind igennem den. Og der kan blandt andet komme vand igennem den, så det kan simpelthen bare komme igennem væggen og ind i, uden at den skal komme igennem de der huller, der er i væggen. Ja. Så vores krop er simpelthen udelukkende opbygget af celler. Så hele vores menneskekrop består af millioner og milliarder, som du ser her.